Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Sådan der. Lars Christian laver den form for velgørenhed. Det er jo på en eller anden måde prisværdigt. Altså man kan ligesom ikke rigtig... Det kan man ikke sige noget som helst. Velkommen til Vinens Hule. Det er et godt sted, du har fundet her. Ja. Men nu har det jo også været en lang dag. Det har Så altså. det er godt, vi kan bænkes. Ja. Skål. Jeg kun saftevand. Skål. Ja. I saftevand. Ja. Preben Marie. Er fordommene blevet opfyldt, og hvad kan det blive? Så når jeg kigger rundt på priserne på vinene her, når jeg så priserne på kunsten, så er der mange ting, der får det til at vende sig i mig, fordi det er jo alt sammen sygt. Han er lækker, hva'? Er den ikke meget speciel? Meget specielt. Men Meget helt det var en udsøgt fornøjelse. det samme siger jeg. Specielt. Jeg har tænkt over, at jeg tror, at han mødte os med mere åbent sind, end jeg i hvert fald siddende i mig med et rigt svin, ikke? Når jeg skal møde en meget rig mand. Men jeg har slet ikke forestillet mig, at han ville være sådan let, som han var. Det har været en fornøjelse at møde Anne-Marie og Preben og opleve deres glæde og begejstring. Sådan Det vil der. jeg godt være ærlig at sige, men jeg er temmelig bange for at møde hende. Okay. Så jeg synes, Hellerup har den store fordel, at den har vandet ved siden af sig. Ja, jeg synes også, det er godt. Nej, gør man det? Lille Louis.